På selve dagen for Ungdomsparlamentet mødes i 178 elever fra 8. og 9. klasser i Danmark, Grønland og Færøerne på Christiansborg. I Landstingssalen bliver I modtaget af Folketingets direktør, af folketingsbetjente og pressen er der også. I får navneskilte og bliver sat sammen i de udvalg, I skal arbejde i resten af dagen. Foran jer venter en lang og begivenhedsrig dag. Folketingsbetjentene følger jer ned i Folketingssalen, hvor I får jeres egne pladser, ligesom de rigtige medlemmer af Folketinget. Folketingets formand byder velkommen og fortæller om dagens program. Efter velkomsten går I til jeres udvalg, hvor et medlem af Folketinget og 2 embedsmænd venter på jer. De vil hjælpe jer med at vælge et lovforslag, som skal gå videre til behandling i Folketingssalen. I udvalgene skriver I også et spørgsmål, som en af jer skal stille til en minister, når I sidder i Folketingssalen. Der er frokost i Snapstinget, og efter den er der spørgetid. I skal på Folketingets talerstol og stille det spørgsmål til ministeren, som I har forberedt i udvalget. Ministeren har i forvejen fået tilsendt spørgsmålet, så han eller hun har kunne forberede et svar. Hvis I ikke er tilfreds med svaret, kan I stille uddybende spørgsmål til ministeren. Sidste gang der var ungdomsparlament, deltog ikke færre end 10 ministre i spørgetiden. Blandt andre den daværende statsminister Anders Fogh Rasmussen og daværende finansminister Lars Løkke Rasmussen, som nu er statsminister. Så er det tid til at debattere og stemme om de 12 lovforslag, som I har besluttet skulle videre fra udvalgene. Alle har mulighed for at blande sig i debatten og sige deres mening om lovforslagene fra Folketingets talerstol. Når man behandler lovforslag i Folketinget, skal der normalt gå en måned, fra det bliver fremsat til der bliver stemt om det. På Ungdomsparlamentsdagen sker det hele på én dag. Dagen slutter med, at de lovforslag, som Ungdomsparlamentet har vedtaget, bliver overrakt til statsministeren af Folketingets formand. Efter jeres lange dag som politikere er det så blevet tid til at tage hjem. Tak for i dag. Mødet er hævet.